Denne her video, den handler om historieopgaven. Helt specifikt så handler den om, hvordan du bærer dig ad med at skrive en redegørelse. Jeg tager udgangspunkt i denne her opgaveformulering, der handler om børns arbejdsvilkår på fabrikkerne under den danske industrialisering, men jeg starter lige med at rette fokus mod den del af opgaveformuleringen, som handler om redegørelsen. Det redegørende spørgsmål i denne her opgaveformulering, det lyder således: redegør for, hvordan og hvorfor børns arbejdskraft indgik i arbejdet på fabrikkerne. Kom herunder ind på børnenes arbejdsopgaver, arbejdstid samt lovgivningens gradvise regulering af børnearbejdet. Inddrag gerne en statistik. At redegøre, det betyder det samme som at forklare. Så når du skriver en redegørelse, så skal du altså forklare noget til læseren. I det her tilfælde, så skal man forklare, hvordan og hvorfor børn de blev brugt til at arbejde på fabrikkerne under industrialiseringen. Så de ting, der hører hjemme i en redegørelse, det er sådan noget med, at man forklarer noget om nogle sammenhænge, hvilken rækkefølge tingene kommer i, hvordan de sådan hænger logisk sammen, hvad det er for nogle årsager, der er til, at tingene var på en bestemt måde. Så det er sådan noget, hvordan var tingene, hvornår skete det, hvorfor skete det. En redegørelse, der er det vigtigt, at du skriver i et objektivt, neutralt sprog. Det vil sige, at du tager altså ikke selv stilling til noget. Du skal ikke mene noget om noget som helst af det, du skriver i din redegørelse. Der er ikke noget med, at man må sige, at det var en mega dårlig idé, eller at de var eddermame tarvelige, eller noget som helst i den stil. Du skal skrive så objektivt og neutralt som muligt. Det er vigtigt, at du baserer din redegørelse på det, der hedder historiske fremstillinger. Og en historisk fremstilling er altså noget, som er skrevet af en historiker. Så det er altså vigtigt at adskille, at ham eller hende, der har skrevet den her historiske fremstilling, er jo altså ikke en, der selv har været til stede, eller selv har været med til noget af det her, men det er altså en fagperson, som vil forklare læseren, hvordan noget er foregået. Det er vigtigt, at du har mere end en historisk fremstilling, som du kan basere din redegørelse på. Så du skal også nok selv ud og finde andre historiske fremstillinger end dem, du har fået i undervisningen. Det kan være, at du går på biblioteket og finder noget, eller det kan være, at du går på nettet. I begge tilfælde er det selvfølgelig vigtigt, at du er kritisk overfor, om det er fagligt forsvarligt og troværdigt, de fremstillinger, du benytter dig af. Din redegørelse, den skal være forsynet med litteraturhenvisninger, som man laver i form af noter. Det er altså henvisninger til den litteratur, altså de historiske fremstillinger, hvor du har fundet din viden. Det er vigtigt, at du har læst dine historiske fremstillinger så grundigt, at du kan gengive sammenhængene i dit eget sprog. Læs det grundigt, og så læg det til side, så du kan forklare det med dine egne ord, og sæt så cirka i hvert afsnit en note, der henviser til de historiske fremstillinger, hvor du har fundet din viden. Du kan tjekke din opgavemanual og videovejledninger for at se, hvordan du indsætter noterne korrekt. Det er vigtigt, at du deler din redegørelse op i forskellige afsnit. Se godt på din opgaveformulering og brug den til at lave en række underafsnit. Det er både, så du ikke selv kommer til at rode forskellige ting sammen, men også så det bliver overskueligt for din læser. Sprogligt er det vigtigt, at du indleder hvert afsnit med en sætning, der klart og tydeligt udpeger, hvad afsnittet skal handle om. Her ser du et eksempel på et redegørende afsnit fra en autentisk opgave, altså en ægte opgave, som en elev har lavet. Som du kan se, så er der en tydelig overskrift, børnenes arbejdsforhold, og også den første sætning i afsnittet indikerer meget tydeligt, hvad afsnittet skal handle om. Der står jo, børn havde under industrialiseringen mange forskellige arbejdsfunktioner. Det er en god sætning, fordi den ligesom sådan åbner hele emnet op, og så kan man så komme med en masse uddybende forklaringer i det afsnit. Hvis vi læser lidt videre, kan vi konstatere, at det er en elev, der skriver i et neutralt, objektivt og forklarende sprog. Der står for eksempel, nogle af de mange arbejdsfunktioner var eksempelvis fabriksarbejdere, mælkedrenge, tjenestepiger, rengøringsarbejdere, bybude eller at hjælpe deres mor i hjemmet. De fleste børn, der arbejdede på fabrikker, kom fra fattige familier og fattige kår. 3 af de store
industrier, tobaks-, tændstiks- og tekstilindustrien benyttede sig særligt af børnenes arbejdskraft. Altså her er der sådan tydelige forklaringer. Det er meget konkretiseret, hvad børn lavede. Det er noget med, hvilke familier de kom fra, og hvorfor at det var nødvendigt, at de arbejdede. Som I kan se, så er der også indsat en note. Det er det lille tretal efter arbejdskraften. Så her er der altså en litteraturhenvisning til den historiske fremstilling, som eleven har fundet de her informationer i. Du skal altså forklare emnet i et klart, objektivt og neutralt sprog. Du skal skrive på baggrund af historiske fremstillinger. Du skal opdele din redegørelse i afsnit. Og du skal indsætte noter, der henviser til de historiske fremstillinger, du har brugt for at skrive din redegørelse. God fornøjelse og se med i næste video, hvor jeg forklarer, hvordan du laver en god analyse.